se, hvordan dyrene opdrættes, før de ender i køledisken. Mange kyllinger får sår på både fødder og krop, fordi de går i deres egen afføring. Før de føres gennem roterende knive, som skærer halsen over. Hanekyllinger sorteres fra og gasses ihjel. Dyrekalve kan ofte ikke bruges i mælkeindustrien og skydes i panden med en boltpistol. Denne slagter bruger en elektrisk drivstav. Og slagteren skærer halspulsåren op. Inden hun føder, flyttes hun til en fikseringsboks, hvor hun ligger fastspændt under trammer. Alle disse indgreb sker uden bedøvelse. Optagelsen taler sit eget tydelige sprog.